Så har vi lige selvbrugningsspray fra Vita Liberata også, som jeg lige vil demonstrere her på liv. Og det er altså meget let, det er en sådan fin forstøver, så du undgår altså striber, når du bruger den her. Og nu demonstrerer vi ansigtet, den kan selvfølgelig bruges på hele kroppen. Du lukker øjnene, kommer lige tre sprøj der. Den dufter fantastisk. Så let var det.